1. maj 2010. International kampdag for arbejdere. Jamen, findes der arbejdere mere? Arbejdsmanden her blev specialist. Eller personale. Maskinarbejder her blev industritekniker. Og vice versa. Nå må der jo findes. Arbejdernes Landsbank, det lever jo endnu. Er det ikke fint nok at være arbejder? Jo, fandme er det fint nok at være arbejder. Hvis ikke arbejderen var der, var Danmark og resten af verden gået i stå. Det kan godt være, at man flytter arbejdspladser ud af landet. Det skal vi se som solidaritet med arbejdere ude i verden, der også skal op og stå. Det koster selvfølgelig herhjemme i andendommen. Men på sigt, så giver det ikke færre arbejdspladser. Tværtimod, vi skal bare være klar til at tage nye opfordringer ud. Og det er de danske arbejdere. Vi fra LO Fagbevægelsen. Vi er stolte af, hvad vi har nået. Men vi ved også godt, at det ruller derud af i en helvedes fart. Vi ved også, at vi har bare at følge med. Det er vi ikke bange for. Vi fortsætter kampen, så længe vi har et bagland af lønmodtagere, der vil, at vi skal følge med. Alt for mange af dem, der ikke har fat i noget, har indmeldt sig i en gul nassekasse. De vil godt have de fordele, vi betaler for. De vil bare ikke selv betale for det. Hvor længe finder vi os i det? Det kan godt være, at en EU-dom har sagt, at vi ikke må have eksklusivaftaler i vores overenskomster. Men hvis jeg husker rigtigt, og jeg husker da en del, så har vi alligevel igennem tiden formået at banke dem på plads, der ikke kunne finde ud af solidaritet. Kan vi ikke det mere? Er vi blevet svage? Nej, vi er ikke. Men det skal ske ude på arbejdspladserne. Det er her, der er mulighed for at lave den civil ulydighed. Og så vil nogen sige, ja, men det koster jo penge. Ja, det er sgu det, fagbevægelsen har bygget sig op over i over 100 år. Gør livet lettere for dem, der kommer efter. Så kan de jo i fremtiden sige, det var sgu nogle guttermænd og kvinder, der var dengang. L.O. Lolland Falster er med lidt foran nu. Vi har dannet et fagligt Femern-Bælt forum. Det er fordi, vi vil være en seriøs spiller på banen. For at sikre uddannelse, ordentlige forhold, gode overenskomster og for at være med ved bordet, der hvor beslutningen træffes. Vi er jeres talerør, forhåbentlig, og jeres frontkæmper. Det er i hvert fald det håb og den ånd, vi kommer med. 1. maj er ikke kun røde faner og bajere. 1. maj er dagen, hvor vi viser kampen, står skulder mod skulder. Derfor god kamp, kammerater. Tak for ordet.